Overvejer du at prøve running sushi? Det kan vi godt forstå. Vidste du, at vi har omkring 100 forskellige varianter, lige til at tage båndet? Der er alt fra autentiske asiatiske retter til mere kendte europæiske retter. Alt lavet af friske og gode råvarer, så hele familien vil nyde den lækre mad. Alle lige fra børn til bedsteforældre. Vi lover jer en oplevelse med lækker mad, hygge og morskab, som netop Running Sushi lægger op til. Husk, at vi også har à la carte menu og takeaway. Vi ses i Vejle Sushi.